Hej, jeg hedder Annette, og jeg er hypnoseterapeut. Jeg har hjulpet mennesker i over 35 år. Jeg vil gerne fortælle dig om, hvordan hypnoseterapi kan hjælpe dig med at overvinde udfordringer og opnå dine mål. Hypnose er en naturlig tilstand af fokuseret opmærksomhed, hvor du er mere modtagelig for forslag eller suggestioner, som man kalder det. I hypnoseterapi bruger jeg den her tilstand til at arbejde med dit underbevidste sind. Det her er dine vaner, følelser og overbevisninger er lagret. Og netop på grund af det, så kan hypnoseterapi bruges til at behandle en lang række forskellige problemer eller udfordringer. Blandt andet angst, depression, stress, søvnproblemer, vægtkontrol, rygestop, afhængighed, fobier, lavt selvværd og meget, meget mere. Hypnoseterapi er en sikker og effektiv behandlingsform helt uden bivirkninger. Så hvis du er interesseret i at vide mere om, hvordan hypnoseterapi kan hjælpe dig, så skriv eller ring til mig for at få en gratis telefonsamtale. Vi tales ved.